Og velkommen til den her video, gutter og gutter. Vi kan se her. Så er vi kommet, ikke man ikke kan se det, vi er kommet lidt længere med motoren. Vi har problemer med det. Man kan se den startdrevet, der ikke vil slynge ud. Men jeg tror, vi får det til at virke, vi lige sætte batteriet på bordet til at prøve med til strøm. Da det ikke havde alt for meget strøm. Men nu skal jeg simpelthen tage blæsehjul på. Og skrabt lidt, jeg ved ikke, om man ikke kan se det lidt. Ja, det er godt nok god til det. Pakningsrester af. Så jeg vil se, om jeg lige kan få optaget noget af det. Så ses vi nok igen på et tidspunkt. Så fik vi simpelthen lige et blæsehjul på, så er jeg meget fæ. Ja, der skal vi til at skrabe pakning. Så, vi er tilbage igen. Jeg har lige fået skrabt lidt pakning af heroppe, og så også lidt, jeg har fået skrabt lidt pakning af her ved, der hvor kickstarter-skjold kommer til at sidde. Blæsehjul, der havde set, så jeg sat blæseskjold på, her ved cylinderen. Noget lidt træls der, den er knækket hernede i øjet, altså, den sidder kun på med en skrue, men det er vist godt nok. Det gjorde den også før. Og så skal jeg til at give skjoldene, jeg har fundet her til den. Menuen man går op, som jeg allerede er lidt gået i gang med herovre, som man kan se. Det er før klam plastik, altså hey, lækker, ikke? Så det giver jeg lige noget vinyl nu her, som ligger herovre. Men det er jo bare sådan en lille opdatering, jeg vil lave. Det er vel meget fedt, tænker jeg. Men ja. Okay, ny dag. Ny dag. Unfuck-skånden. Ja. Det er ikke lige helt den, jeg vil vise jer, men ja. Jeg har fået givet den vinylmærke op. Den vinylmærke op, den jeg har også givet bagskærmen der. Den skal nok lige have en gang mere. Det er ikke lige blive en helt kønneste. Så skal vi have givet den anden bagskærm der, og så der på batteriet, der er noget fodskjold. Det skal også lige have lidt. Men det til nu her, så ser vi, hvordan det går. Jeg tror, jeg går godt nok, da jeg kunne da finde ud af det før. Jeg tror også godt, jeg kan en gang. Men vi skal lige over til hånden en gang her. Som I kan se, så skal vi lige se kvaliteten på det, jeg har malet her. Jeg ved ikke, hvor godt lys der er, men jeg skal lige prøve at tage noget lys på her, ikke? Prøv lige at se det der, ikke? Hvor lækker. Det var en joke. Der er rigtig mange løber på den, fordi det er bare penselmalet på, men ellers så er det nok meget godt. Det ser jo sidst. Ja, det er meget godt, det er meget godt det derovre. Marker skal snart ud og køre igen. Jeg vil se, om jeg kan få gjort et eller andet, men købe et eller andet kamera eller et eller andet, så jeg kan optage. Men det er så kun, hvis jeg har penge til det. Det er ikke sikkert. Jeg ved ikke, om jeg vil lave mere på motoren lige nu. For jeg skal lige finde ud af, hvad det næste skal være. Nej, start der er noget til at virke. Det var fordi, det der skide batteri, det ikke nok strøm. Men det kører rundt. Den sidder her også nu. Så det er rigtig fedt. Nej, jeg skal ikke... Ej, det kan jeg slet ikke. Jeg kan ikke huske, om jeg har... Au. Nu gik jeg en stålbørst. Ja. Men det var bare lige... det vil jeg bare lige sige, det er til nu. Ja. Og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan optage, at jeg giver det noget op. Det er ikke sikkert. Hvis I ser det, så er det fordi, jeg kunne finde ud af at sætte kamera op. Hvis jeg ikke kunne finde ud af det, så ser jeg ikke noget. Men nu får vi at se. Så fik jeg givet de to skjolder der lige lidt vinyl makeup. Det er ikke det pæneste, men det er meget pænere end før i hvert fald. Og ja, jeg har givet over det hele dernede, ikke lige hvorfor det ser sådan ud, men det gør det bare, det ser anderledes ud i virkeligheden. Og så her er den, og jeg fik også bare lige hurtigt givet lidt. Og så er det egentlig det, der er nu her. Og så, jeg ved ikke, om jeg kan lave mere lige nu. Det sker. Jeg skal lige se, hvad jeg så kan lave. Fordi, jamen, der er lige lidt mere at se på den der, og sætte den på og sådan noget. Jeg tror egentlig snart, vi er klar til at smække den her motor her hele vejen derover.
simpelthen fokusere. Derovre på stillet. Det skulle den gerne. Vi skal lige snart være. Vi skal lige se her på nogle bremsebakker. Der vælger vi simpelthen også lige sætte nye. Så det er også bare spiller. Og jeg ser ud. Her. Der er en der blå giolieskrue. Den overvejer lidt, om jeg skulle spraye med sort. Fordi altså, den kommer jo til at være hånden, dem det er inspireret af. Den her bil her, hvilket er min fars VW jagtvogn. Så det bliver den grønne farve her, og så det mat sort. Faktisk har vi prøvet med det. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, men her. Det bliver den her farve her, den her, de bliver så lige slibet ned. De skjul lige alle dem her, og så med den skjul. Nå, den ligger der. Så den er også dem skal jeg slibe, og så skal de så også have sådan en militærgrøn spraymaling. Og de er klar egentlig til at smække på den. Vi er faktisk meget langt, tror jeg. Jeg har i hvert fald en følelse af, at jeg er i hvert fald langt med den. Men se om det er følelse eller virkelighed, det ved jeg jo ikke. Jeg tror, jeg kigger ned på det her. Ja. Hvad var det? Var det ikke? Kom fra karburatoren af, så har vi det til nogle baglygter. Det er blinklys. Er det ikke? Jo. Jeg tror nok, det er blinklys. Så har vi her lidt her, og så skal vi lige finde ud af, der sidder sådan en modstander. Vi kunne ikke få næsehæmmel bare hen over den. Jeg håber den er okay, fordi bolden der, den sidder med, den er helt færdig. Ja, den har nok, det er en hot fra 2008, og har nok haft 25 plus ejere, så. Altså heldig, men ikke har været voldtunet. Det kunne kun været pilletbrænsning og GG, alt andet, det var standard. Men nu ligger der sådan noget andet krumtræp i. Det vidste det, der har gjort til den. Vi har lagt en begrænser i for at vide. Ja, den skal ikke sådan op og køre voldsomt stærkt lige her i starten. Fordi det er, ved ikke, kan man se den derinde? Nej, jeg kan ikke få min telefon derinde. Men det er der, hvor det er sne, og det er koldt, det er glat. Jeg er lige kommet ud at køre. Så måske ikke lige helt det smarteste. Den er voldhunden og bare meget kører stærkt maskinen. Jeg ved ikke lige, jeg er lidt usikker, når man nok 40-39 stykker, det er nok, det er jo lige gået lige starten 45, det finder jeg lige ud af, hvad jeg lige vil, fordi jeg også gerne have den GG, nu det der ligger lige der, yes, jo, det kan jeg ikke finde ud af der, det er det også for den, der sad på, dengang jeg fik den. Så ja. Jeg har egentlig ikke rigtig mere at sige lige nu. Så hvis jeg finder på mere nu her, så kommer det selvfølgelig. Hvis jeg ikke gør, så kommer det ikke. Nå, jeg sagde jo, at jeg ville se, om jeg kunne finde ud af, om jeg kunne få filmet det der. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke lige finde nogen måde at sætte min telefon på, så nu kunne jeg optage det, men nu ser jeg det der. Jeg så det også før. Jeg ved ikke helt, om jeg er tilfreds med det der. Det er lige før jeg ikke det. Men hey, den var jeg på i starten. Måske i starten. Det er ikke engang sikkert, at jeg var på. Eller skal den på. Jeg ser lige til, om den skal på. For hvis den ikke skal på, så er det jo ligegyldigt. Men jeg skal også se, om jeg kan få noget skjold, der sidder dækker for batteriet der. Jeg tror, der ligger et over i kassen der. Med alle mine dele. Lige se, om jeg kan. Lige der. Ja. Men nu har jeg vist ikke rigtig mere at sige, så ha' en god dag. Og så ses vi i næste video. Jeg ved ikke lige helt, hvornår den kommer, og hvad vi laver, men vi laver nok mere værkstedsyge. Jo, der er lige en ting mere.
begynder på knaldkørekort i morgen. Så der kommer ikke noget derfra. Jo, det kan godt være, men der kommer måske en lille video derfra. Men det tror jeg ikke, fordi så skal jeg lige have fundet ud af det der med, okay, hvordan optager jeg, mens jeg kører, hvad for en kamera skal jeg have fat i. Så kan I lige skrive noget i kommentaren, hvis I kører med kamera, hvad I så kører med. Og hvis ikke, så lad være med at skrive i kommentaren, I guess, eller du må gerne, men ja, eller har en idé til, hvad for en kamera setup kunne være godt til kørevlogs. Se om jeg kan. Det her hokus pokus er i fokus. Men nu vil jeg egentlig bare lige se om jeg sådan lige sidde og drikke lidt. Faktisk i hånden lige, og så bare sidde og slappe af lidt. Så jeg kommer på et eller andet, jeg så skal lave. Men i hvert fald, tak for at se den her video. Ses vi i næste video. Goodbye. Igen, lige en sidste ting. Det føler jeg kommer til at gøre. Jeg laver alle videoer nu. Men grønne fælge eller sort fælge. Fordi jeg går lidt efter den her bil her. Og den har grønne fælge. Det ser egentlig meget lækker ud. Skal jeg også gøre det på den? Skriv grøn i kommentaren, hvis jeg er med grøn. Og skriv sort i kommentaren, hvis jeg er med sort. Nu ses vi. Goodbye.